Der bunker der lige lidt der, hva'? Rockgarden, der fløj det rundt. Men var det fordi, du kom lidt for høj fart, eller hvad? Ja. Jeg havde for høj fart i starten, og så bremser alt for lavt ned. Ja, det tror jeg også. Fordi jeg synes også, vi kørte rimelig aggressivt ind på den. Jeg er lige i røven på dig. Boom!